Hej og velkommen til. Jeg vil rigtig gerne give jer lidt inspiration til jeres nytårsopsætning med mine smukke, luksuriøse silke scrunchies. Vi har vores lækre silke scrunchies i 3 forskellige størrelser. Og jeg vil vise en rigtig fin half updo med de forskellige scrunchies, så I kan få lidt inspiration til nytårsåret. Til det bruger jeg gloss drops, leave-in spray og noget texturizing spray for at give volumen og fylde. Og så bruger jeg et kattejern, som er godt til at lave bølger med. Nu påfører jeg mine gloss drops, og leave-in detangler sprayen er kommet i, dengang håret var fugtigt, så jeg har varmebeskyttelse og fugt og pleje på mit hår. Og nu vil jeg gerne dele min face framing piece fra, så jeg har lidt, der falder ned omkring ansigtet og rammer ansigtet ind, når jeg sætter håret op. Og jeg går lige ind og giver min face framing piece noget bølgegang med jernet her, og bagefter går jeg selvfølgelig ind også og laver nogle fine bølger i resten af længderne. Det er virkelig en sand fornøjelse at lade jernet glide igennem håret, når der er de her lækre gloss drops i, fordi det glider bare uden besvær, så du ikke får nogen grimme hakker på dine bølger. Og jeg ved, at mit hår er super modstandsdygtigt over for varmen, da detangler sprayen jo giver dig optimal varmebeskyttelse og en masse fugt og pleje, så håret ikke bliver tørt eller beskadiget under denne her varmebehandling. Jeg vil også rigtig gerne benytte lejligheden til at fortælle lidt om, hvorfor at jeg har de her lækre silke scrunchies på min shop. Og det er simpelthen fordi mulberry silke er det mest skånsomme for dit hår. Så hvis du vil dit hår det allerbedste, så skal du altså bruge silke scrunchies og eventuelt sove med en silke hovedpude. Det er også en nyhed, jeg lige har lanceret på shoppen. Og igen, hvis du gerne vil dit hår det allerbedste, så skal du altså forkæle dig selv med sådan et luxury mulberry silk pudebetræk i det smukkeste Oxford piping design. Så hop ind på shoppen og tjek vores forskellige silkeprodukter ud. Det vil du aldrig fortryde. Bølget håret, så kommer jeg texturizing spray for at gøre det rigtig nemt at få til at sidde i elastikken og give en masse fylde og struktur. Min Perfect Cleansing Texturizing Spray er en kombineret tør shampoo og texturizing spray, hvilket lige gør den lidt lettere end de andre texturizing sprays på markedet. Den går også ind og forebygger, at håret fedter og glasker sammen på anden dagen. Derefter laver jeg en inddeling fra ører og op over kronen, som jeg så skal have op og sidde i min elastik. Mine luxury mulberry silk scrunchies, de fås i 4 nye farver og 3 forskellige størrelser. Der er 8 farver i alt at vælge imellem, og den farve jeg bruger i dag, det er den der hedder Deep Beige fra den nye vinterkollektion. Og her kan I se min inddeling, der går fra øre til øre og lige op over kronen, så der er masser af hår til at komme op i min lille bånd. Den første jeg bruger er vores yoga brush, og den fås i 3 forskellige farver, og det her det er den lyserøde. Jeg starter med at vise den tynde elastik, hvad det giver for en effekt. Det er altså elastikker, der holder rigtig godt fast på håret. Og selvom det kun er noget af håret, jeg har samlet her, så er der altså et virkelig godt fasthold i elastikken. Den er super stærk og kan altså holde et rigtig stort hår. Hvis man vil, så kan man lige gå ind med en gloss strips og lige
samle spidserne en lille smule. Jeg vil gerne både lige samle spidserne, give dem lidt glans, og så vil jeg gerne lave eventuelt en lille krølle mere. På den måde kan man lige customize frisyren, og det er sådan de sidste detaljer. Nu vil jeg lige finde min midterskilning igen. Jeg synes jo, det her look er super cute, både med midterskilning og hvis man tager det hele over til siden, så man kan jo prøve sig lidt frem og se, hvad man er mest til. Når nu vi har texturing spray, så kan man rigtig nemt gå ind og tupere og lige samle håret lidt. Lige nu der sidder håret jo fint nok, men der mangler måske lige en lille smule fylde heroppe bagpå håret, hvis du spørger mig. Så jeg vil sådan tage hele bagpartiet, inklusiv vores hår, som har været med i den lille bånd her. Så samler jeg det bare lige lidt. Bare lige så overfladen ser samlet. Og om man foretrækker en midterskilning på sine face framing pieces, eller om man kører det hele over til siden, det kan man jo prøve sig lidt frem og se, hvad man ønsker. Det er i hvert fald 2 forskellige muligheder til det her look. Og tag dig endelig god tid til lige at placere håret rigtigt sammen, kom lidt gloss drops på for ekstra shine, kom eventuelt lidt hårlak på, eller hvad du lige synes, der skal til. Men hvis man lige kredser lidt for det, så gør det altså også den helt store forskel for det endelige look. For lidt ekstra glam, så kan du bruge den store scrunchie, så der er lidt mere silke til stede. Jeg har en 2 størrelse, så jeg vil gerne lige vise den store, hvad det giver af effekt her. Og man kan altså sagtens bruge den på egen hånd, man behøver ikke at bruge en elastik indenunder, det kan sagtens holde fast på håret, så man jeg ved godt, det er store, Jeg håber selvfølgelig, at jeg har kunne inspirere lidt til jeres nytårsopsætning. Alle produkterne kan selvfølgelig købes inde på shopessentials.dk, og så er der bare tilbage, at jeg vil ønske jer et rigtig lykkebringende nytår. Tak fordi I så med. Hej hej!